Fint nok. Jo. Siden her! En prøve. Velkommen til H2B af Punk. Og scenekid. Og bare lige så jeg ved, det hedder et scenekid. Og ikke én scenekid. Hvem starter? Nej. Okay, jeg starter. Jeg kan fortælle nogle grundlæggende ting om punk. Popcorn. Jeg kan fortælle nogle grundlæggende ting om punk. Jeg siger 7 ting. Hård musik. Sej tøjstil. Punk tøjstil. Huller. Piercinger, tatoveringer og årsvin. Og sådan noget hanekampshår. Okay, det er sådan, hvor man gør sådan her, ikke? Jamen, det gør vi lidt senere på programmet. Jeg ved ikke lige. Men så, altså, jeg fortæller lidt mere om punk lige om lidt. Men lige om lidt gider jeg ikke lige. Okay. Side her. Det er rigtig meget. Så bliver det nemlig side her now. Nu over til Søsbjerg og Britney. Nej, vi er ikke færdige med det scene nu. Nej, det kommer først om en halv time. Wow. Okay, om 5 minutter, men. Okay, er du klar? Ja. Okay, jamen så skal jeg fortælle lidt om scenen eller nu? Det gør du. Okay. Jeg går lige klar ud. Men der er lidt andet end... jeg har nemlig en blues på, som jeg lige skal se. Punk rocks, eller wrong roll is dead. Ja, wrong mode. Men nu skal vi til scenekid, som jeg hader, ikke? De er klar bagved. Ja, jeg venter lige lidt, jeg er ikke færdig. Men så scenen, det er sådan noget med sådan noget stort hår. Siden her. Okay, videre vi. Nå, men så det har sådan noget at gøre med... Så kan de godt lide. Okay, men vi gider ikke lige forklare mere om scenen. Nu er vi klar med Søsbjerg og... Britney. Var det Britney? Jeg går lige ud og henter den. Nej, men prøv lige 2 sekunder. Jeg skal også lige finde noget, imens du går og henter dem. Fordi Britney, hun er på toilet. Nå, der er det. Se her. Den her kan jeg lige sidde og glo på, mens man henter den. Kom så, Britney Søsbjerg. Nej, jeg ved det. Det er jeg sagde. Okay. Nu gør vi det. Kom så, Søsbjerg, og dig der dumme alene ting. Bare begynd. Hej, jeg hedder Søsbjerg, og jeg elsker Malene. Mig og Malene, vi er bedste veninder, og mine venner får hele tiden tilbage, da jeg synger, danser til Malene og Kalle og alle de andre dejlige sange. Hej, jeg er Britney, og jeg kan godt lide pop, og jeg elsker dit narko. Hey, det er så ikke synd til narko. Du skal huske at få dine vitaminer, og dine gulerødder, æbler, babygrøntsager, og kartofler, og kød og fisk fra helvedes bund. Britney. Eller undskyld. Britney. Okay, Britney. Hvad var det, din nye sang hed? Var det ikke, jeg havde Malene, eller jeg havde Malene, eller sådan noget? Ja, det er, jeg hader Malene. Lige nu er vi uvenner. Det er noget, der kan så efter sammen. Hey, stop lige, Britney Søsbjerg. Isabella, hvor er du? Isabella? Ja. Kom lige. Okay. Kom nu. Kom jeg på vej. Godt. Har du lige været på toilet? Ja. Det er jo lige gode. De er jo ret sure. Ja, men I skal lige se mine nye sko. De er faktisk meget pæne. Lige om, jeg skal lige. 2 sekunder. Ej, I må ikke slås. Ja, I skal ikke give det. Jeg skal sparke dig i dit hoved. Pia, stop. Au. Og se, det her det er Converse. Det er meget pæne, ikke? Tag min ben. Det er min nye Converse. Og min anden Converse. Men jeg tror, vi er ved at være færdige, ja? Jo, vi skal have din hjælp. De er oppe og slås. Okay,